Velkommen til Lydavisen for perioden mandag den 4. februar til og med søndag den 10. februar. Lydavisen er oplæst af Vibke Volter Jensen. Kommunal information. Ishøj Sundhedscenter informerer. Giv sundheden et skub fremad. I disse dage modtager 2.450 borgere i Ishøj Kommune et spørgeskema, som er en del af Danmarks største undersøgelse af trivsel, sundhed og sygdom – Blandt unge og voksne. Undersøgelsen hedder: Hvordan Har du Det, 2013? Med svarene i hånden kan vi som kommune målrette forebyggelsesindsatsen endnu mere til gavn for alle borgere. Du kan få hjælp til at svare på spørgeskemaet i Sundhedscentret. Læs mere om undersøgelsen på www.fcfs.dk. Som borger i Ishøj har du mulighed for gratis at deltage i nedenstående aktiviteter. Diabetesskolen Har du type 2 diabetes og ønsker du at vide mere om din sygdom, så kan du tilmelde dig på vores type 2 diabeteshold. Undervisningen foregår over fem mødegange. Den 16. maj kl. 16.00 til 19.00. For mere information kontakt sundhedskonsulent Sara Kolker Langsted. Telefon 43, 57, 77, 26. Pakistansk Diabetes Skole. Er du i familie eller ven med nogen, som har type 2 diabetes og svært ved det danske sprog? på Hospital tilbyder diabetesundervisning på Urdu for pakistanske borgere. For mere information kontakt sundhedskonsulent Sara Kolkjær Langsted, telefon 43 57 77 26. Rygestopkursus. Har du lyst til at kvitte cigaretterne? Her får du muligheden. Kurset strækker sig over 8 mødegange med løbende optag. Den 5. april kl. 13.30 til 15.00. For mere information kontakt sundhedskonsulent Ejnur Denise. Telefon 43 57 77 27. Vægt stop hold. Har du brug for at tabe dig, og mangler du støtten fra andre i samme situation? Så tilmeld dig et vægt Et forløb strækker sig over 8 gange med løbende optag. For mere information kontakt klinisk diatist Camilla B. Nielsen. Telefon 40 21 44 29. Diabetes-hjertekafé. Den første mandag i hver måned er der Diabetes-hjertekafé for borgere med type 2 diabetes og eller hjertekarsygdom og deres pårørende. Næste gang er mandag den 4. marts 2013 kl. 18.00 til 20.00 i Ishøj Sundhedscenter Aktivitetsrummet. Ishøj Stortorv 22 26.35 Ishøj. For mere information kontakt sundhedskoordinator Lise G. Jørgensen, telefon 43 57 76 00. Kursus i diabetesmad. Den 3. april opstarter Diabetesforeningens Lokalforening i Vallensbæk i samarbejde med Vallensbæk Kommunes Center for Sundhed og Forbyggelse et madlavningshold for diabetikere og deres pårørende i Ishøj og Vallensbæk. Spørgsmål rettes til de kliniske diatister i Vallensbæk. Telefon 47 97 41 31 For tilmelding kontakt Lokalforeningens formand Jette Klein Nielsen jetteklein Temamøde At være kolpatient på hospital og i kommune Danmarks Lungeforening, Klostrup Hospital samt Ishøj og Valdensbæk Kommune inviterer til gratis temamøde om, hvilke tilbud man som kolpatient kan benytte sig af. Temamødet finder sted den 7. marts 2013 kl. 15.30-17.30 på Klostrup Hospital i Auditorium A. For mere information, kontakt Danmarks Lungeforening, Lungeforeningen Valdensbæk Ishøj, Nina Region n i n a e r r i g Region Ishøj Kulturcafé u 7. Arrangementer. Premiere på teaterforestillingen Vitello. 14. februar kl. 19. Pris 120 kroner, unge under 25 år, 50 kroner. Teater, mens vi venter på Godot. 15. februar kl. 19.30, pris 125 kroner, medlemmer 100 kroner, unge 50 kroner. Børneteater, mis med de blå øjne, parentes udsolgt. 16. februar kl. 11. Jazz med Hugo Rasmussen og Tom McEvan Band. 17. februar kl. 13. Entré. Biografen. Min søsters børn i Afrika. 16. februar kl. 16. Alle for to. Hele ugen kl. 19. Mandag også kl. 14. Miles Forman. What doesn't kill you? Til og med 12. februar kl. 16.30. Ekspeditionen til verdens ende. Hele ugen kl. 16.30 og 19.15. Mandag også kl. 14. Tirsdag Babybio kl. 11. Ville Rolf, parentes, 3D dansk tale. Hele ugen kl. 16. Søndag dog kl. 16.15. Kunstudstilling. I februar måned udstiller Ulla Jørming og Jani Christensen malerier. Billetter til såvel biograf som koncerter og teater kan købes ved personlig henvendelse eller via www.kulturcafé.dk Isøj Bibliotek Ishøjs bedste fagbog. 4. til 23. februar på Ishøj Bibliotek. Udstilling af fagbøger fra 4. klasser i Ishøj Kommune. Lektiehjælp for børn og unge. 11. februar kl. 16. til 17.30 med fokus på matematikhjælp. 14. februar kl. 14-16 med hjælp til det hele for alle børn i folkeskolen. Læsekredsen 12. februar kl. 15 og kl. 19 på Ishøj Bibliotek. Vi diskuterer Julian Barnes, når noget slutter. Tilmelding ikke nødvendig. Strikkeklubben på pinden. 13. februar kl. 16.30 til 18.45 på Ishøj Bibliotek. Tilmelding af nye medlemmer til Helle Emmerik Pedersen, på hip ishøj med o i stedet for ø.dk. Lav festlige kribble krabledyr. 19. februar kl. 10 på Ishøj Bibliotek. Børn fra 3 til 7 år kan lave kribble ud af piberænser, perler og fjer. Gratis billetter. Åben Digital Café. 20. februar kl. 13-15 på Ishøj Bibliotek. Få hjælp til selvbetjeningsmuligheder på internettet. Gratis adgang. Luftens Helte. Kræa Workshop. 21. februar kl. 10 på Ishøj Bibliotek. Børn fra 8 til 12 år kan lave figurer med billedkunstner Mette Ville. Gratis billetter. Ishøj Bibliotek. Ishøj Store Torv 1. 26.35. Telefon 43 57 71 71 åbningstid, mandag til torsdag 10.00 til 19.00, fredag 10.00 til 17.00 og lørdag 10.00 til 15.00. www.ishøjbib.dk Demens Café. Samværscafé for dig med hukommelsesvanskeligheder og dine pårørende. I et liv med demens er det vigtigt at have nogen at tale med og at få snakket om tingene. Det er med glæde, at vi igen inviterer til café-sammenkomst. Mandag den 11. februar 2013, kl. 13.30-15.30. til Seniorlokalerne Vejlebrovej 105, 2635 Ishøj. Tilmelding er ikke nødvendig. Demenskoordinator Lone Andersen og forebyggende konsulent Dorte Rasmussen vil være til stede. Har du spørgsmål, så ring til demenskoordinator. Lone Andersen på telefon 23 28 59 94. Eller mail demens ishøj med o i stedet for ø. .dk. Du kan læse mere om demens på Ishøj Kommunes hjemmeside www.ishøj med o i stedet for ø. .dk. Prisuddelinger 2013. Ishøj Kommune stiller hvert år et beløb på 3.000 kroner til rådighed til uddeling af hver af følgende priser. Idrætslederpris Alle idrætsforeninger, der er tilmeldt et specialforbund under Danmarks Idrætsforbund, Danske Gymnastik- og Idrætsforeninger, de danske skytteforeninger og eller en regionsforening, kan foretage indstilling. Det er afgørende for prisens tildeling, at der er udøvet en ganske særlig indsats, der fortjener påskyttelse. Det er uden betydning, om den pågældende har gjort sit arbejde gratis, eller har modtaget nogen form for aflønning. Ungdomslederpris Alle organisationer og institutioner, der blandt andet ved kontinuerlige aktiviteter, udøver en direkte indsats på frivillig plan for unge i alderen 6-18 år, kan foretage indstilling. Som indstillingsberettiget kan blandt andet nævnes de uniformerede korps og egentlige ungdomsforeninger. Undtagende af indstillingsberettigede til idrætslederprisen og foreningslederprisen. Det er afgørende for prisens tildeling, at der er udøvet en ganske særlig indsats, der fortjener påskyndelse. Det er uden betydning, om den pågældende har gjort sit arbejde gratis eller har modtaget nogen form for aflønning. Foreningslederpris Alle foreninger, organisationer og institutioner, der blandt andet ved kontinuerlige aktiviteter, udøver en direkte indsats på frivillig plan, kan foretage indstilling. Det er afgørende for prisens tildeling, at der er taget et ganske særligt initiativ, der fortjener påskønnelse. Initiativ Initiativpris Alle foreninger, organisationer og institutioner, der blandt andet ved faste ugenlige møder øver en direkte indsats på frivillig plan, kan foretage indstilling. Det er afgørende for prisens tildeling, at der er taget et ganske særligt initiativ i årets løb, der fortjener påskønnelse. Foreninger, organisationer og institutioner, der ønsker at bringe kandidater i forslag, anmodes om senest torsdag den 28. februar 2013 at fremsende motiveret indstilling til Kultur- og Fritidscentret Ishøj Store Torv 20 2635 Ishøj eller til mailadresse kultursnablagishøj med o i stedet for ø .dk. Priserne uddeles ved den årlige bokalfest, som Ishøj Kommune afholder den 23. maj 2013 kl. 19.00 i Ishøjs Idræts- og Fritidscenter. Dødsannoncer. Vores kære far, svigerfar, farfar, morfar og oldefar, Helmer Larsen. Første i 12. 1933, anden i anden 2013. Sorgens tårer er af kærlighedens afskedsmil. På familiens vegne, Gitte, Ole og Skipper. Bisættelsen finder sted fra Vejleå Kirke lørdag den 9. februar kl. 11.00. Min elskede mor, Tertu Hansen. 12. november 1939, 25. januar 2013. Elsket og savnet, Henning. Bisættelsen har fundet sted. Hjertelig tak for venlig deltagelse ved Johnny Flemming Nielsens bisættelse i Kildebrønde Kirke. Tak for blomster og kranse. På familiens vegne, Jæs. Yes. Hjertelig tak for den store deltagelse og de mange smukke blomster ved vores mor, Agnete Slot Andersens død og begravelse, Lone, Hanne og Sten. Vore kære Gunnar S. Siderstrøm, 21. marts 1930, 25. januar 2013, er stille sået ind. Familien. Bisættelsen har fundet sted. Vores bedste og højt elskede hustru, mor, svigermor og mormor, Janette Djurhus, 23. i 4. 1944, har fået fred efter kort tids sygdom den 3. i 2. 2013. Du vil altid have en særlig plads, og den er i vores alles hjerter. Elsker dig. Vi spejlede din frygt i dine øjne, når du så på os. Nu har du sluppet din frygt og angst, og du overgav dig langsomt til englerne og os. Familien. Bisættelsen har fundet sted. Artikler. Super feber på CBH Vest. CBH Vest elever overnattede på skole for at se Super Bowl. Over 100 gymnasieelever på CBH Vest, gymnasierne i Ishøj, samledes foran storskærmen til Super mange danskere vendte i mandags klatteret og trætte tilbage til deres arbejdspladser og skoler. Den amerikanske megasportsbegivenhed sportsbegivenhed Super Bowl løb nemlig af stablen søndag nat, og på CBH Vest var over 100 elever samlet for at hæppe på henholdsvis San Francisco 49ers og Baltimore Ravens. Der var ikke enighed om, det skulle være favoritterne fra San Francisco 49ers eller Baltimore Ravens, der løb med sejren. Alligevel var stemningen høj hele natten, også efter kampen, da Ravens tilhængerne lidt efter kl. 4.00 kunne juble over sejren og se deres helte blive fejret, efter eleverne alle overnattede på skolen. Super arrangementet har efterhånden udviklet sig til lidt af en tradition, for det er nemlig fjerde år i træk, at CBH Vest afholder arrangementet og selvom det giver en del trætte elever dagen efter, så er det en tradition, der er kommet for at blive ifølge rektor Trine Lade Karl Nellemann og uddannelsesleder Karsten Skovbo, som begge overnattede på skolen med eleverne. At eleverne er lidt klatøjet mandag morgen opvejes klart af den gode stemning, det skaber at afholde arrangementet. Traditionen er med til at skabe fællesskab og venskaber på tværs af vores tre gymnasieretninger på skolen, så det er helt sikkert, at vi næste år tænder op for storskærmen igen, lyder det enstemmigt fra de to småtrætte skoleledere. Færre indbrud tre år i træk. Færre indbrud i Vallensbæk, lidt flere i Ishøj. For tredje år i træk falder indbrudstallet på Vestegnen. Det skyldes en stor politiindsats og god hjælp fra borgerne, men det er kun et generelt tal for hele politikredsen. I Ishøj er antallet af indbrud steget. I alt oplevede 231 færre borgere på Vestegnen indbrud i deres hjem i 2012 end året før. Det svarer til et samlet fald på 6% i Københavns Vestegns politis område, viser politiets årstal. Antallet af indbrud på Vestegnen falder dermed fortsat for tredje år i træk men tallene varierer generelt noget i politikredsens 11 kommuner. I 2012 oplevede seks kommuner færre indbrud, mest markant i Gladsaxe og Rødovre, med fald på omkring en femtedel. Fire kommuner fik desværre flere indbrud, flest i Glostrup og Ishøj, mens tallet var uændret i Ballerup. I Brøndby og Vandsbæk var tallet stort set uændret. Indbrudstyve har fået det svært, og det skyldes en stor politiindsats og virkelig god hjælp fra vores borgere, siger politikommissær Jørgen Møller Nielsen. Han er leder af den særlige gruppe politifolk, som blev dannet i 2009, hvor indbrudstallet eksploderede i hele landet. Siden er kurven på Vestegnen knækket med næsten 20 procent. I Københavns Vestegns politi løfter alle i fælles flok, og vi samarbejder tæt i de sjællandske politikredse, siger politikommissæren. Han takker borgerne mange gange for deres bidrag til indsatsen og understreger, at politi og borgere skal fastholde trykket for, at den gode udvikling fortsætter. Han opfordrer også til, at naboer i boligområder samarbejder systematisk og tilmelder sig nabohjælp på www.nabohjælp.dk. Borgmester Ishøj har en sund økonomi. God økonomi sikrer projekter. Men høj arbejdsløshed er en trussel mod stabiliteten. 2013 bliver et godt år for ishøj, tror borgmester Ole Bjørstorp. S. Økonomien hænger fint sammen, og det giver mulighed for at påbegynde projekter, der har været på ønskelisten gennem flere år. Blandt dem er omorganiseringen af flere daginstitutioner, som Sydkysten Nord fortalte i onsdags, og store udbygninger på skoleområdet. De fleste af de 50 millioner kroner, vi har til anlæg, de bruges faktisk til skoleområdet. Det glæder mig meget, siger Ole Bjørstorp til TV Ishøj. De ekstra penge i kassen kommer også til at betyde ekstra plejehjemspladser, og også det har været et ønske i kommunen gennem længere tid. Vi har udskudt ekstra pladser på Kærbo nogle år af økonomiske grunde, men det gør vi nu. Det koster 5 millioner i ekstra personaleudgifter at sætte det i gang. Vi har lokalerne, men vi skal også bemande dem. Det er vigtigt, og så skal vores pensionister, som skal på plejehjem, ikke vente længere. Det er en service, som vi skal give, siger borgmesteren. Ikke alt er rosenrødt. I det kommende år står Ishøj Kommune dog også over for udfordringer. Et af dem er problemet med arbejdsløse. Ishøj er den kommune, der er hårdest ramt af arbejdsløshed i landet. Nyeste tal viser, at der er 10,6 procent af arbejdstyrken, der står uden for beskæftigelsesområdet. Der er mange i Ishøj mest ufaglærende, der er blevet ledige. På to år er antallet fordoblet. Hvis man tager de forsikrede ledige kontra dem, som er røget helt ud af kontanthjælp, så har vi 14.500, og det er meget vores befolkning. Det er alt for mange, fastlår Ole Bjørstorp. Det bliver kommunen nødt til at imødegå, og derfor er der sat ekstra ressourcer af til problemet. Vi ved ikke, om det er nok. Vi ved ikke, hvor stort presset bliver. Vi ved kun, at der kommer et pres, for vi skal sætte akutjob i gang, og vi skal sætte seniorjob i gang, for der er også folk i alderen 55-60 år, der bliver ledige i Ishøj, og dem skal vi også sætte i arbejde, siger Ole Bjørstorp. Det er ingen hemmelighed, at staten giver en del tilskud til Ishøj Kommune, og det er der også livsnødvendigt. Det kommer vi ikke uden om. Ellers kan vi ganske enkelt ikke løse det. Det er der ingen kommuner, der kan. Så det bliver den største udfordring. Beskæftigelsesspørgsmålet Fastlov borgmesteren. Fik stjålet tv. Politiet kørte natten til søndag kl. 00.49 ud til en anmeldelse om tyveri i en lejlighed på Vejlebrovej. To gerningsmænd på henholdsvis 42 og 38 år blev set forladet en lejlighed med blandt andet et fjernsyn. Politiet kørte til stedet og søgte efter gerningsmændene i området. De blev begge fundet og anholdt. De blev kørt til politigården i Albertslund. Efter afhøringen, hvor de blev sigtet for tyveri, blev de løsladt. De nægtede begge at have begået tyveriet. Det fortæller Københavns Vestegns politi. Mænd taget for tyveri. Onsdag kl. 17.36 blev et butikstyveri anmeldt i et supermarked på Ishøj Lille Torv. To udenlandske mænd på 24 og 33 år blev taget i at stjæle elektronisk udstyr og spiritus, som blev lagt ned i en medbragt taske, men ved kassen betalte de kun for en juice. De blev standset uden for kasselinjen og tilbageholdt, indtil politiet ankom til stedet. De blev sigtet for tyveriet og erkendte, oplyser Københavns Vestegns Politi. Ishøj bag fodboldskole. Sjov og kammeratskab i uge 27. SB 50 Ishøj står i år bag en DBU fodboldskole. Det foregår i uge 27, og er for alle piger og drenge årgang 1998 til 2005. På DBU's fodboldskoler fokuseres på sjov, leg, kammeratskab samt udvikling af den enkelte spillers tekniske færdigheder og motoriske evner, siger Kim Herskov, SB50 i Fodbold. Deltagerne på fodboldskolen vil få følgende. En spændende uge med fodboldtræning og sjov et original DBU fodboldskolesæt bestående af t-shirt og shorts, diplom, drikkedunk, en unikt designet select fodbold, nye venner. Hvis du, Skåstre I, ved deltage på fodboldskolen, skal man tilmelde sit barn via billetnet. Vær kreativ på dit bibliotek. Aktiviteter for de 3-12-årige på Ishøj Bibliotek. Har du kriller i fingrene, og mangler du noget at lave i vinterferien? Ishøj Bibliotek åbner dørene for alle kreative børn i alderen 3-12 år. Det sker tirsdag og torsdag den 19. og 21. februar, begge dage kl. 10. Sammen med billedkunstner Mette Ville kan børn fra 3-7 år lave festlige og farvestrående krible krabledyr på børnebiblioteket. Vi arbejder med modellermasse, propper, kvaster, piberenser, perler, fjer, knapper og klitterværk. Børn fra 8 til 12 år kan sammen med Mette Ville lave luftens helte, som kan være farvestrålende fer, stærke superhelte, venlige spøgelser og magiske sommerfugle. Begge dele som figurer børnene selv former eller bygger, og som de naturligvis får med hjem til ophængning. Billetter til begge workshops i vinterferien er gratis og kan afhentes på biblioteket fra tirsdag den 5. februar. Vær opmærksom på, at der er begrænset deltagerantal. aarhus koncert i Vejle Å Kirke Den kendte organist Gwen Hudson fra Aarhus spiller koncert i Vejle Å Kirke søndag 10. februar kl. 16.00. Gwen Hudson er født i England, men har siden 1970 været bosat i Danmark, hvor han har været ansat ved flere forskellige kirker, senest Sankt Johannes Kirke i Aarhus. Han er en af landets fremmeste organister og har optrådt som koncerterende organist i England, hele Skandinavien, Østrig og Tyskland. Gwen Hodgson er en skattet pædagog og har undervist siden 1973, dels på det kongelige danske musikkonservatorium og vestjysk musikkonservatorium. Ved koncerten i Vejleå Kirke spiller Gwen Hodgson et blandet program med værker af Boks til Hoved, Bak og af Elgar. Af Edvard Elgar spiller han den store romantiske og symfoniske sonate i G-dur. Der er fri entré til koncerten. Ishøj. Klar til ny erhvervspris. Ishøj Kommune søger kandidater til erhvervspris. Erhvervsforeningerne i Ishøj arbejder konstant for at styrke netværk og udvikling i lokale virksomheder. Et af årets store aktiviteter er uddelingen af Ishøj Erhvervspris. Erhvervsprisen er foreningernes måde at påskynde en virksomhed og dens ledelse i Ishøj, der har udvist en særlig indsats i det sidste år. Nu håber erhvervsforeningerne på at modtage forslag på nogle af de virksomheder i Ishøj, som kunne være mulige emner til prisen. Prisen gives til en virksomhed i Ishøj kommune, der passer på et af følgende kriterier. Virksomheden skal have en ny bygning eller fået en renovering af eksisterende bygninger, som har påvirket erhvervsområdets fremtoning positivt. Virksomheden skal også have ydet en særlig stor indsats gennem arbejdet for varetagelse af områdets interesser. Det er også væsentligt, at virksomheden aktivt har forbedret samarbejdet imellem de lokale virksomheder, og endelig skal virksomheden have skabt nye lokale arbejdspladser. Alle, også medarbejdere i en virksomhed, kan sende forslag og begrundelser ind hvis man synes, at overstående kriterier passer. VVS'er vandt i 2011. Sidste gang prisen blev uddelt var i 2011, hvor Leon Petersen fra firmaet Leon Petersen VVS AS fik prisen for sit store engagement i det lokale erhvervsliv og sin personlige indsats. Tidligere har Car Special AS, BGB AS og Scania Biler AS modtaget prisen. Prisen uddeles i fællesskab af de to erhvervsforeninger, så beliggenheden er ikke afgørende. Erhvervsprisen bliver overrækt ved virksomhedsforeningernes årlige generalforsamling, som finder sted på Ishøj Rådhus til april 2013. Foreningerne vil gerne modtage mange forslag til prismodtagere. Indstillinger skal sendes til Erhvervskontoret, der fungerer som sekretariat, på mail erhvervskontoret snablag ishøj med o i stedet for ø, og senest 3. april 2013. Dommerpanelet består af borgmester Ole Bjørstorp, direktør for CBH Vest Eva Hoffmann Bank, samt formændene for de to erhvervsforeninger, Michael Skov fra Car Special AS og Lars Mauritsen fra Tura Transport AS. På www.ishøj med o i stedet for ø.dk kan du læse mere om erhvervsprisen og virksomhedsforeningerne. Ishøj spørger til borgernes sundhed. Sundhedsundersøgelse giver et detaljeret indsigt i borgernes sundhedstilstand. Hvordan har du det 2013? Er navnet på en spørgeskemaundersøgelse om trivsel, sundhed og sygdom blandt voksne danskere. Det er tredje gang Danmarks tid til største undersøgelse gennemføres, og det sker også i Ishøj. Med undersøgelsen i hånden kan Region Hovedstaden og kommunerne i fællesskab planlægge fremtidige behandlingstilbud og forebyggelse. På den måde sikrer Ishøj Kommune, at borgerne får mest mulig sundhed for pengene. I år har undersøgelsen en særlig betydning, da byrådet har valgt at sætte særlig fokus på netop borgernes sundhed i 2013. Derfor vil spørgeskemaet, hvordan har du det 2013 i disse dage dumpe ind af brevsprækken hos 2.450 borgere i Ishøj Kommune? sammen med ca. 95.000 andre tilfældigt udvalgte borgere i samtlige kommuner i Region Hovedstaden og godt 300.000 borgere i hele Danmark, bliver de bedt om at svare på et spørgeskema om netop deres sundhedstilstand. Målet med undersøgelsen er en mere målrettet forebyggelse og en bedre planlægning af de fremtidige behandlingstilbud på hospitalerne. Undersøgelsen kan desuden fungere som et overvågningsredskab, der følger udviklingen i borgernes sundhed over tid. På længere sigt vil det betyde øget livskvalitet for mange mennesker. Kan hjælpe flere. Ishøj Kommunes borgmester er ikke i tvivl om, hvor vigtigt det er at kende borgernes sundhedstilstand for at kunne yde den bedste forebyggelsesindsats i kommunen. Hvis vi skal kunne hjælpe borgerne og målrette forebyggelsesindsatsen, er det utrolig vigtigt, at borgerne tager sig tid til at svare på spørgeskemaet. Med en stor bunke svar i hånden kan vi målrette indsatsen til dem, der har det største behov, lyder det fra borgmester Ole Bjørstorp. Store forskelle Det er ikke første gang, at regionen sammen med kommunerne undersøger borgernes sundhedstilstand, og de tidlige undersøgelser fra 2008 og 2010 viste, at der var store sociale forskelle i borgernes sundhedstilstand i de 29 kommuner i Region Hovedstaden. Hvilke risikofaktorer belaster vores sundhed? Hvordan er udbredelsen af dem i forskellige befolkningsgrupper og i kommunen? Forskellen mellem dem, der er sunde og lever godt og længe, og dem, der ikke gør, bliver stadig større. Denne kortlægning af borgernes sundhed bliver allerede brugt flittigt, både i sundhedsarbejdet i kommunerne og regionen, men også som grundlag for ny forskning. Smadrede rude i spejderhytte En 42-årig mand blev lørdag nat kl. 01.30 anholdt for herværk mod en spejderhytte på Skovvej i Ishøj. Manden, der kommer fra Stensved, havde åbenbart set sig sur på nogen, der opholdt sig i hytten, så han smadrede en rude til hytten. Ved anholdelsen blev manden desuden fundet i besiddelse af 7 gram has, oplyser i Ishøj Lokalpoliti. Læserbreve. Det er en forældet regel for sørg pligt. Det er en chokerende oplevelse for almindelige lønmodtagere. Pludselig at miste deres dagpenge og til med blive afskåret retten til kontanthjælp, hvis ægtefælden tjener over 20.670 kr. brutto om måneden og har sølle 10.000 kr. i likvid formue eller børneopsparing, kapitalpension, etc hvis disse er realiserbare med store tab som følge. Det offentlige system burde i princippet i stedet være neutral i forhold til moderne samlivsformer. Start. Den nuværende forsørgerpligt er gammeldags, og fra den tid, hvor der var en husbund, der forsørgede hele familien. Slut. I dag baserer familierne sig jo på to indtægter, derfor bør systemet også betragte ægtefæller som selvstændige borgere men man ligger i regler og lovgivning vægt på, om man er gift samlevende. Nu også i det sidste nye skatteforlig, der får man et højere beskæftigelsesfradrag, hvis man er enlig. Der fortsættes også en forældt sondrings selvstændige borgere imellem, som burde have den frie ret til at vælge den måde, de vil leve på, og så skal de offentlige kasser og forsørgelsesmuligheder være neutrale. Det skal ikke være økonomiske overvejelser, der skal ligge til grund, om der vælges den ene eller anden livsførelse. Paul Richard Jørgensen, formand Dansk Folkeparti, Torslunde Ishøj og medlem af Ishøj Byråd. Hermed sluttede lydervisen på gensyn.